Ressourceforsvar, det er jo egentlig en naturlig ting, som hvalpene de får helt fra de er små eller har. De får det ikke, det er noget de har, og man kan forstærke det, hvis man avler de første 8 uger af hvalpens liv. Det vil sige, inden du får den. Så det skal lige siges, det er altså en naturlig ting. Sæt det nu. Godt dog. Det er jo ikke noget, vi skal leve med, og det er noget, vi skal arbejde i hvert fald væk fra. Jeg starter altid, når hundene de er 8 uger gammel, og i den her intro vil jeg godt lige vise, at Saga her, hun er en border collie, det vil sige en hyrdehund, med stort H, og hun har altså ressourceforsvar, og hun er næsten 5 måneder gammel. Og det er jo noget skidt. Og det er fordi, at når man har, lige i hendes tilfælde, så er det fordi, at hun hos avleren, det er kommet allerede derfra. Og det er det naturligt, fordi hunde har det bare sådan med fysikken, den der er størst og stærkeste, den der får det, den gerne vil have.